Hvordan gør vi det nemmere for kvinden i det enkelte køkken? Hvor mange skridt skal jeg tage? Altså, de fandt ud af, at man kunne spare 4/5 skridt, hvis man indrettede køkkenet mere rationelt i forhold til, hvordan du arbejder. Hvem var kvinderne i dansk arkitekturhistorie, og hvilken betydning havde de i deres samtid og i dag? Podcastserien De Glemte Arkitekter fortæller de ufortalte historier om kvinderne i dansk arkitekturhistorie. Følg med i forskernes fodspor. Det er jo helt klart et af de originale køkkener her. Det kan vi se på lågerne. Det er et gammelt forrammekøkken. Der er indbygget skabe, og der er de her meget karakteristiske skrå overskabe. Køkkenerne er jo så små, at man bliver jo nødt til at optimere det på en eller anden måde. Så det er jo sådan et mikrokosmos af, hvordan Ulla Taftrup har tænkt, at man kunne arbejde i et køkken.